Og så sidder jeg heroverfor, og så skal vi have de to vidner op og sidde ved siden af mig. De skal stå, men I må godt blive siddet. Okay. Ja, det er også. Det er godt. Så værsgo til plads. Skal vi se det her? Jeg har et par vidner. Der er jo selvfølgelig mange vidner i dag, men vi er her. Der er udvalgte vidner. Familier. Hvis I så ikke vil I ikke tage plads her ved siden af mig? Det var mor, og så blev Joanna, der blev vidner. Nå, okay, så er det også to specifikke. Ja. Kan du lige holde det her? Og så du skulle filme, så gerne sætte jer ned. Du skal bare pege. Ja, den kører. I har henvendt jer hertil for at indgå ægteskab. Inden I bliver viet, vil jeg gerne som dette steds øvrighed minde dig, Lars Lund Christiansen, og dig, Sherilyn Ignacio, om betydningen og vigtigheden af den forbindelse, som I nu er ved at indgå. Det løfte, I her skal give hinanden, indeholder et tilsagn om kærlighed, troskab og gensidig hjælp og bistand i alle livets forhold og under alle omskiftelser. Dertil forpligter jeg jer nu og kalder øvrigheden til vidne derpå. I det håb, at I begge nøje har overvejet dette, og I nu har det faste forsæt at holde det løfte, I nu skal give hinanden, får I alle de rettigheder, der følger med et lovligt ægteskab, men samtidig påtager jeg også alle de forpligtelser, som ægtefolk har over for hinanden og over for andre. Herefter spørger jeg dig, Lars Lund Christiansen, om du vil have Sherilyn Ignacio til ægtefælle. Ja. På samme måde spørger jeg dig, Sherilyn Ignacio, om du vil have Lars Lund Christiansen til ægtefælle. Ja. Efter I nu har sagt ja til at ægte hinanden, erklærer jeg hermed for ægtefolk. Og så kan jeg forstå, at der er nogle ringe, der skal udveksles. Ja, værsgo, og tillykke med det. Ja, stå op. Ja, og så kan jeg lige hoppe til side, så er det nok noget nemmere. Kys. Ja, det fik jeg altså ikke med. Det var godt. Ja, vi har lidt papirarbejde med. Jeg kommer lige, vi har lidt champagne til jer herude, det stiller jeg lige ind. Og så er der nogle børn og nogle små børn også, jeg ved ikke, men der er noget sodavand, det er mere forældrene lige vil vælge det ud. Er det gratis? Ja. Say hi, Alex. School yung mga guwapa. Kasi laki situan. Hello. Ja. Jeg stiller lige her, der kommer lige lidt mere. Det var ikke meningen, at der skulle komme så mange her i dag. Nej, det er selv, når der kommer så mange. Det er jo dejligt. Det er jo bare dejligt. Det er da skønt. Hvor mange er der? Gå væk med dig, gå væk med dig. Det er min chef. Der er hans. Det er der ikke værd.
Chloe, yuk. Ambil Abi. Si Michelle dah. Michelle boleh apa? Apa tak Michelle? Ja. Camilla, er det vores det her? Ja. Ej, det skal jeg spørge om også. Oh, det er godt. Yay! Altså, du på dig. I don't care. Abi, oi, Michelle. Ej, den på dig. Gerne. Vi siger later to picture. Du kommer herhen og venter da. Ja. Ja, det så jeg godt. Der går bare lige sådan igennem. Det kan jeg heller gøre den. Camilla, kom nu. Hvordan kom der? Der er ikke Kasper noget. Ano ngurug magani ko? Ej, Emil, han er lidt igennem. Det er lidt for farligt. Det kan jeg altså godt forstå. Det er Emil lidt. Ja. Lidt under på. Ja. Nej. Ano sa ba na eh? Anong gigil ko rin man? David, vis nu, hvem der har overmagt. Ja, Frus altså. Hvem havde en dag, hvor mindre? Jeg må ikke have haft nogle kampe en gang imellem. Ja, ja. Nå. Nå, brudfar, jeg troede, det stod bombardementet. Det var lige der stod bombardementet. Ja, nu blev en hvide også lige pusset af i går jo, så... Ja. Hvad skal der strøge? Ja, kører du med Lars, eller kører du med os? Pressefolder det hele. Jeg kører med Lars. Med Lars? Men hvis vi så må I komme godt for dem. Det er modtaget. Du kan ikke forberede dig på, at det var der, vi var, eller hvad? Jeg tænker, hvad ved du op? Vi skal ikke rundt der, vi vil ikke køre en forkert plads, fordi vi vil ikke komme før tid. Så kører Arne. Ja, vi kom lidt tidligt, men... Ja, I nåede det jo knap nok, fordi I skulle have noget. Ja. Sige bigit at no no Nangurog naman kayo kung nagkuhan tayo. Nakurog sa gawin. Nag-video rin ako. Sige. Sino, Lars? Vi skal bo i hullet, det er den lov. Vi går også færdigt det? Ja, vi var lige ved at stå og tænke på, at man faktisk der er for at lave på lygten. Ja. Fordi vi skal sende det til min familie. Ja, selvfølgelig. Jeg har fundet ud af en anden løsning, og det er ikke helt mange år. Vi skal sætte os på bordet. Ja, jeg skal bare lige over, det var Dennis. Det ved jeg ikke over, med afryddet. Ved at være sulten. Jeg er fandme også sulten. Altså bare Skal du sidde der også? Det er okay, jeg er ikke nu. Hvad, skal vi sidde her, Joanna, eller hvad? Hæ? Hvor skal vi sidde?
Det er lige meget, Johnny. Hvad siger du? Det er lige meget. Så skal Joanne også derind der, hvis det er børn, der skal derind. Hvem skal de ind? Så vi sidder foran din søster. Lærke. Ja. Jeg tror, de har sat sig derind. Ja. Så vælger vi bare på, at sidst han kommer. Hvad med det? Her skal mor sidde. Hvad er det, du har i munden? Til det. Så skal du lægge sutten. Hvad har du i munden? Må jeg låne sutten lidt? Større sandsynlighed for, at Joanne får lov at have sut i munden. Du kan ikke sætte op til julemanden. Sådan med middagslurstiden. Ja, siger du? Det var også en god idé. Ja. Jamen, vi mangler at få hvidvinen længere ud fra baggangen. Ja, men den er klar. Ja. Du har lidt så. Hvor er der siger? Hej. Det gør den. Jeg siger, du kan forklare dem det. Jeg kan ikke snakke Filippin. Jeg kan ikke snakke Cebuano eller Tagalog eller hvad pokker det er for en dialekt. Det er bare fordi, den sidder kun på 4 små dutter, og hvis I slår den i stykker, så skærer jeg. Det gør vi ikke. Men jeg er ikke Så hårdt slår vi ikke. Jeg kommer ikke til at... Vi kører stille og roligt. Det tror jeg ikke, det er